På grund af nedskæring af Danmarks Radios budget er nogle af programmerne på DR's kanal blevet forringet i kvalitet. Det følgende program er en af disse. Vi beklager ulejligheden. Det er sommer i Danmark. 2 børn skal mødes for at spille rollespil. De har aldrig mødt hinanden før. Lukas er 10 år gammel og kommer fra Sorø. Lukas er vegetar. Det betyder, at han ikke spiser kød. Og det betyder nok også, at han bliver ret svanset, når han bliver stor. Hvordan har det med at rejse ind i Barda i dag? Der er det fint nok med. Jeg tror, det bliver meget sjovt. Få nye venner og sådan noget. Tror du godt, du kan klare det? Ja, det kan jeg, for jeg er rigtig god. Og jeg har gået til fodbold og sådan noget. Bokser med min far. Hvad er dine styrker? Jamen, jeg er rigtig god, hvis nu at nogen siger, at jeg skal gøre noget. Så er jeg sådan rigtig god til at sige, jamen, det gider jeg ikke, og så gør noget helt andet. Det er jeg ret god til. Og så stærk. Hvad er dine svagheder så? Nogle gange kan jeg godt tage for meget hensyn til andre mennesker. Det er ikke så godt. Og så er jeg rigtig hurtig, så nogle gange kan de ikke følge med. Det er heller ikke så godt. Så er de bare så langt væk, så er jeg bare rigtig langt fremad. Ja. Hvordan ville du have det, hvis du skulle spille sammen med en pige i dag? Det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver fint nok. Jeg synes, piger er klamme. Men hvis de har nogle store bryster, så kan det godt være. Min søster har i hvert fald nogle store bryster. Og dem har jeg prøvet at røre ved. Christina er 19 år gammel og kommer fra Køge. Hun har før deltaget i andre tv-programmer og drømmer om at blive rigtig kendt. Hvordan har du det med at rejse ind i Barda i dag? Altså, jeg synes bare, det lyder helt vildt fedt. Altså, hvis det er som Robinson, ikke? Så er det bare, det er godt. Det har jeg det faktisk meget fedt med. Hvad er dine styrker? Altså, min styrker er jo helt klart, at jeg spiller med hjertet. Altså, det er jo ikke noget at slå nogen ihjel, hvis man godt kan lide ham, vel? Det er jo ikke så fedt. Så, jamen, styrker, det er også... Der er også meget med, at jeg er god til at passe på ting. Så hvis der er nogen, der gerne vil have, at jeg skal passe på deres sværd, så passer jeg bare på det. Hvad er så dine svagheder? Og det er nok igen det med hjertet. Altså, hvis nu det er en skurk, så er han jo ikke sød. Men hvis nu, at jeg synes, han er sød, så kan jeg jo ikke slå ham ihjel. Så det er jo ikke så godt. Hvordan ville du have det, hvis du skulle spille sammen med en dreng i dag? En dreng? Ja, selvfølgelig skal jeg spille sammen med en dreng. Altså, der skal også være nogen til at slå dem ihjel, ikke? Og det kan jeg jo ikke. Især ikke med de her sko. Det kan ikke være særlig fedt. Tror du kan klare det? Altså, hvis du mener, at man skal knalde med nogen, skal det ikke. Fordi efter jeg er blevet famous, så har folk været så vilde efter mig. Altså, efter Paradise og efter Robinson og alt det der. Så, altså, det har jo været svært at færdes, ikke? Så det er jo svært, når man er famous. Hej. Hej. Halløj. Ja, hvad så? Glæder du til i dag, hva'? Ja. Gik vi rigtig ind i Barda? Ja. Har du prøvet at spille rollespil? Ja, masser af gange. Ja. Jeg har spillet sygeplejerske og politidame og sådan noget. Så det var meget fedt. Ja. Hvad med dig? Det er bare sådan noget, jeg ser for. Her kommer Spilmester Martin. Spilmester Martin har spillet rollespil i rigtig mange år. Og han kan bare det hele. Han har været spilmester i næsten lige så mange år, som han har spillet. Og han er bare rigtig god til det. Især det med at leve sig ind i rollen. Udover det er han også rigtig god til at spille. Satan! Lortegren! Rollespil. Det der med... Ja, okay. Svær. Han er god til noget svær noget. Ja. Ja. Okay. Nu skal jeg møde børnene. Vær hilset, børn. Hej. Og velkommen. Nu skal I snart ind i Barda. Og Lukas, i dag der skal du spille troldmanden Lotus Lurifax. Og her er din troldmandsstav. Du får også en grå kofte. Ja. Christina, i dag der skal du spille kriger. Krigeren Stella Sølvskede. Ja. Og Stella Sølvskede skal have et sværd. Ja, klart. En koksgrå kåbe. Tak.
Tak. En strudhætte Okay. og et bælte Ja. med våbenskede. Gå ind og klæd op. Okay. Det gør jeg. Christina er nu Stella sølvskede. Lukas er nu Lotus lurifax. Bare til plads. Er I klar til at høre dagens mission? Ja. Vi leder efter nogle nøgler. Og jeg skal høre, om vi kan tage ud for i Barda og finde en af de her nøgler. Jeg har en gammel ven, som hedder Erik Egeblad. Erik Egeblad har en falk, som kan lokalisere, hvor nøglerne er. Ej, det lyder spændende. Ja. Og jeg skal bede jer om at tage ud til ham og spørge ham, hvor nøglerne er. Kan I det? Ja. Men I skal passe på, fordi i skoven der er mange farer. Orker, troldmænd. Kan du så gøre mit svær? Fordi så kan jeg altså ikke løbe. Hvad gør vi, hvis vi ikke kan det? Så kan Stina, nogle tv-folk Du skal også. nok klare det. Jeg har opført det svært. Er I klar til at gå ind i Barda? Ja, Ja. Så gå ind i Barda. okay.